Aha. Så er det tid til næste boganmeldelse, som er af bogen Griff, som er skrevet af Angela Duckworth, som er psykolog og professor. Og den handler om præstationspsykologi, kan man sige. Altså hun har undersøgt mennesker, som har præsteret i alle mulige aspekter af deres liv. Altså sportsfolk, forretningsfolk, forfattere, forskere, alle mulige forskellige typer mennesker, musikere også for den sags skyld, som har skabt et eller andet stort resultat i deres liv, som præsterer på topniveau i verden inden for deres felt. Og hun har så fundet ud af, gennem alt mulig forskning og undersøgelser og eksperimenter, at det der allermest hvad skal man sige, sigende for hvem der kommer til at klare sig bedst inden for alle forskellige felter, man kan, hvad skal man sige, konkurrere inden for. Det er en egenskab, som hun kalder for grit. Og grit er en blanding af passion og udholdenhed, som hun finder i alle de her mennesker. Og hun har lavet sådan en grit scale, som man også selv kan tage. Jeg har også selv taget den. Jeg lægger et link herover eller under videoen, hvor du også kan gå ind og selv tage den her grid scale. Det tager 2 sekunder at gøre. Og så får du et tal, som viser, hvad er din grid lige nu. Og så handler bogen så om, hvordan får du mere af det, hvordan dyrker du selv at få mere af den her egenskab, eller blive bedre til den her egenskab. Og hvordan kan du hjælpe andre også, hvis du for eksempel er lærer, eller forældre, eller chef for nogen, som du også gerne vil kultivere den her egenskab i, så er der også en masse råd til det. Så super, super fed bog, super spændende, super motiverende, og rigtig mange konkrete, håndgribelige ting, du kan tage med fra den. Hun starter med i bogen at fortælle om, forskellen på talent og egenskaber. Hun starter med at snakke om the talent myth, som hun kalder det. Det her med, at der er nogen, der skulle være født til at være specielt gode til nogle ting, eller have en eller anden form for talent, som gør, at dem kan du bare ikke konkurrere med. Og via forskellige undersøgelser påviser hun det her med, at det, der er afgørende, det er det her grit. Det er fuldstændig, det er rigtigt, at der er noget, der hedder talent. Men det er ikke det, der er afgørende for, om du får succes med det, du laver eller ej. Det, der er afgørende, det er grit. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om, hvad det er, grit er, og hvordan man kultiverer det i sig selv og kultiverer det i andre mennesker. Fordi det er det, jeg synes, man kan få ud af den her bog. Så først og fremmest så lidt om, hvad er den her egenskab, som man skal prøve at kultivere. Altså hun forklarer det som, at det er... Hun siger jo, at det er en blanding af passion og vedholdenhed. Og det er fordi, du kan ikke tage en af delene og sige, jamen, hvis bare du har passion nok, eller hvis bare du har udholdenhed nok. Det er en blanding af de to ting, og det er den rigtige balance mellem de to ting. Hun viser flere eksempler på, hvordan du kan være for meget i den ene retning, eller være for meget i den anden retning. Men noget af det, som jeg synes er rigtig interessant, og som jeg synes, man virkelig kan tage med fra den i forhold til, hvordan du skaber det her grid, det er, når hun snakker om passion. Fordi det hun siger er, at der er så mange, der tror, at passion er noget, man bare har, som du skal finde. At i virkeligheden, så er der en ting, som du er vildt passioneret for, men du ved det måske ikke endnu, og det handler om for dig at lede efter og finde den ting. Og lige så snart du finder den, så vil du have energien til at virkelig bare gå 100% efter det. Og det er fuldstændig fejlagtigt, siger hun. Der er ikke nogen, der har en passion fra starten af. Det er der ingen af os, der har. Passion er noget, man bygger. Det er noget, du udvikler med tiden selv ved at gøre en aktiv indsats. Men det starter som regel med, at der er noget, du interesserer dig for. Og det er virkelig der, man skal lede, hvis man skal lede efter sin passion. Det er at sige, okay, hvad interesserer jeg mig for? Hvad synes jeg er sjov? Hvad synes jeg er bare en lille smule mere interessant end de fleste andre ting? Og så handler det om, at udvikle sig inden for det felt. Når du begynder at udvikle dine egenskaber,
så vil du begynde at synes, at det er lidt mere interessant, end det var før. Fordi nu ved du faktisk lidt mere om det, og du er lidt mere inde i det, fordi du har brugt noget tid på det, og du har øvet dig lidt på det, og du har fået skabt dig nogle egenskaber. Og derefter, så handler det om at fordybe sig, og få dybere og dybere viden om det her emne, og hele tiden søge ny viden, nye udfordringer. Og det er den måde, du skaber passionen på, det er ved at finde noget, som du interesserer dig for, og blive dygtig til det, og så blive ved med at gå dybere og dybere og dybere ned i det her, og hele tiden søge mere viden og undersøge flere ting, og give dig selv flere udfordringer inden for det her felt. Det er sådan, du udvikler noget fra at være interesse til at være en passion, og hvis ikke du gør det, så bliver det aldrig en passion, og det er derfor, at du ikke kan nøjes med passion, du er også nødt til at have udholdenhed. For hvis du ikke har udholdenhed, så når du aldrig dertil, hvor ting faktisk udvikler sig til at være en passion for dig. Fordi det kræver, at du holder ud igennem nogle udfordrende ting, før du når dertil. Og det synes jeg er rigtig interessant. Hun har også et rigtig godt citat, som jeg godt kunne tænke mig at læse op her, som altid, hvis jeg kan finde det. Bum, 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 bum. Passion. Hun siger her, meget kort, passion for work, passion for your work is a little bit of discovery, followed by a lot of development, and then a lifetime of deepening. Så det er det. Og så siger hun noget af det, der er svært ved det her. Det er, at vi mennesker, vi kan rigtig godt lide at kigge efter nye ting. Vi kan rigtig godt lide forandringer, vi kan rigtig godt lide at blive præsenteret for noget nyt, som vi ikke er blevet præsenteret for før. Og det er det modsatte af at have grit, det er at skifte hele tiden til nye interesser og sige, jeg synes også det her er spændende, jeg synes også det her er spændende, jeg synes også det her er spændende. Det kan være godt i starten for at finde ud af, hvad du synes der er interessant, som du så kan gøre til en passion. Men når du først har noget, du arbejder på, så vil det være det modsatte af grit og stoppe det, fordi der er noget andet, du lige finder, som du synes er mere spændende. Og der skriver hun her, unlike other animals, which have strong instincts to act in certain ways, babies need to learn almost everything from experience. If babies didn't have a strong drive for novelty, they wouldn't learn as much. And that would make it less likely they'd survive. So interest, the desire to learn new things, to explore the world, to seek novelty, to be on the lookout for change and variety, it's a basic drive. Det hun siger er, at vi mennesker er anderledes fra andre dyr ved det, at vi kan ingenting, når vi bliver født. Andre dyr har nogle meget stærke instinkter, de kan nærmest gå lige så snart de bliver født. Det er noget, vi tager lang tid om at lære, flere år om at lære. Og det gør, at vi mennesker, vi er nødt til at have en indfødt lyst til at undersøge nye ting, ting som vi ikke kender til. Vi er nødt til at have en indbygget lyst til at udfordre os selv og være nysgerrige, fordi ellers så ville babyer ikke kunne udvikle sig. Ellers, de prøver alting af hele tiden og søger hele tiden nye udfordringer. De er mega nysgerrige på alting, og det er de nødt til at være, for ellers vil de ikke lære alt det, de skal lære, og så vil de ikke overleve. Og det vil sige, det her med at søge nye ting, det er indbygget i os som mennesker. Og det kæmper du imod, hvis du skal udvikle dig inden for et bestemt felt, for der vil hele tiden være nye ting, der kommer i din vej, som du kunne, jeg kunne også gå lidt ind i det her, og det her er også sjovt, og nu kom der den her nye tv-serie, jeg godt kunne tænke mig at følge med i, eller du ved, der er så mange ting omkring os hele tiden, og det der med at skære fra og vælge noget, man gerne vil fokusere på, og fortsætte med at arbejde på det, det er en meget stor del af det at have grit. Godt. Jeg kunne godt tænke mig at vende lidt tilbage til det her med talent, fordi jeg synes, hun har nogle rigtig gode citater fra bogen her omkring, og jeg synes, det er meget motiverende meget af det, fordi jeg tror, det er noget af det, som godt kan holde nogle mennesker tilbage, at man har den her, hun siger faktisk, at hun har lavet nogle undersøgelser med, hvis hun spørger folk på forhånd, om... Hvis du skal ansætte nogen, enten på dit sportshold eller din virksomhed, hvad lægger du så mest vægt på? Lægger du mest vægt på, at de har et specielt medfødt talent inden for et eller andet, eller lægger du mest vægt på, at de kan finde ud af at arbejde hårdt,
frem mod et mål, at de er passionerede og udholdende, og de her ting, altså at de har grit. Og så siger folk altid, at de lægger mest vægt på, eller i langt de fleste tilfælde, så siger folk, at de lægger mest vægt på arbejdsmoralen, på at folk de kan finde ud af at arbejde lang tid på noget, og de arbejder hårdt og alle de her ting, frem for at de lægger vægt på talent. Men hvis du så vender den undersøgelse om, og så beder folk om at bedømme nogle mennesker på deres præstation, og du så fortæller en gruppe, at den her person han har et medfødt talent, og du fortæller en anden gruppe, at den her person han har ikke noget talent for det her, han har bare arbejdet sig op, han har arbejdet virkelig hårdt for at nå det til, hvor han er, så vælger folk generelt ham med talentet. Hvis de efter de har set en præstation skal vurdere, men hvis de før præstationen skal sige, hvad de vil vurdere på, så vil de sige arbejdsmoral frem for talent. Og det viser bare, at vi har en bias. Altså vi er ligesom på en eller anden måde indstillet til at kigge på talent frem for arbejdsmoral. Og derfor er det så motiverende, synes jeg, når hun bryder det her ned med talent, og hvad er talent egentlig, og hvad vil det sige, og hvordan skal du forholde dig til det, og de her ting. Hun siger, "The naturalness bias is a hidden prejudice against those who've achieved what they have because they worked for it, and a hidden preference for those who we think arrived at their place in life because they're naturally talented. We may not admit to others this bias for naturals. We may not even admit it to ourselves. But the bias is evident in the choices we make." Så med det der siger hun jo bare, at vi har den her bias. Vi vil allerhelst have naturtalenter. Vi kan rigtig godt lide ideen om naturtalenter som mennesker. Men spørgsmålet er, om den idé holder vand. Om det findes naturtalenter. Så siger hun, "Talent is how quickly your skills improve when you invest effort. Achievement is what happens when you take your acquired skills and use them." Og det synes jeg er sindssygt motiverende, fordi her der siger hun, nu har jeg taget et citat ud af kontekst, men det hun siger i det her afsnit, det er, at der er noget, der hedder talent. Du er, på grund af dine gener, så er du født til, at der er nogle ting, du vil have nemmere ved end andre. Du har nogle medfødte egenskaber. Du kan sagtens udvikle på alle egenskaber, også dem, du ikke har medfødt. Alting kan du udvikle dig indenfor, og du kan komme til at performe på topniveau inden for alting. Men der er stadigvæk nogle ting, som du har mere talent for end andre. Og det er på grund af dine forældre, og hvad de har lavet i deres liv, og deres forældre, og alt muligt. Der er en hel masse genetik der, som du har med dig. Men det vil så sige, at talent er i virkeligheden hastigheden, hvormed dine evner udvikler sig, når du investerer tid og kræfter i at udvikle dig inden for det felt. Så hvis du er rigtig god til, nu kan jeg tage udgangspunkt i mig selv, jeg er god til at skrive, og det har altid været, og det her er jeg sandsynligvis, fordi at min mor og hendes familie generelt er fokuseret meget over i noget sprogligt i forhold til deres arbejde, uddannelse osv., og det er min mor også selv, og derfor så har jeg haft det meget tæt på mig i min opvækst, og jeg har sikkert også nogle gener, som gennem nogle generationer er udviklet inden for det der, som har hjulpet mig til, at det går hurtigere, når jeg har øvet mig i skolen for eksempel, så er det gået hurtigere for mig med at blive god til at skrive, end det er at blive god til matematik for eksempel, som jeg aldrig har været vanvittigt god til. Det betyder ikke, at jeg ikke kan blive en top performer i matematik for eksempel. Det betyder bare, at det går hurtigere for mig, når jeg øver mig på at skrive, for eksempel. Og det er virkelig, det er så langt talent rækker. Det er det, du kan bruge talent til. Og det er derfor, det ikke er særlig afgørende for, om du bliver bedst eller ej. Det, der er afgørende, er, hvor meget tid lægger du i tingene. Hvor stor en indsats gør du. Hvor meget koncentrerer du dig, når du sidder med tingene. Og det beskriver hun også her, hvor hun siger, her forklarer hun lidt mere om, hvad grit betyder. Hun siger, "Staying on the treadmill is one thing." Det vil sige, når du løber på et løbebånd, hvor lang tid kan du så blive der, før du giver op? Så siger hun, det er én ting. That's one thing. "And I do think it's related to staying true to our commitments, even when we're not comfortable. But getting back on the treadmill the next day, eager to try again,
is in my view even more reflective of grit. Because when you don't come back the next day, when you permanently turn your back on a commitment, your effort plummets to zero. As a consequence, your skills stop improving, and at the same time, you stop producing anything with whatever skills you have. Det hun siger er, hvor lang tid du arbejder ad gangen, eller øver dig ad gangen, hvor lang tid du kan holde ud, før du giver op. Lad os sige, du er atlet, og du træner. Hvor lang tid du kan løbe, for eksempel, før du ligesom tænker, okay, nu kan jeg virkelig ikke mere, nu giver jeg op. Hvor hårdt du kan presse dig selv per gang, er ikke lige så sigende for, hvor meget grit du har, som det, at du kommer tilbage dagen efter, indstillet på at skulle gøre det bedre, end du gjorde i går. I virkeligheden, det, der er nøglen, det er, at du bliver ved og ved og ved og ved og ved med at komme tilbage og altid gerne forbedre dig, og altid har det fokus på, hvordan gjorde jeg det i går, hvordan skal jeg gøre det i dag for at gøre mig lidt bedre. Hele tiden have nogle mål, du måler dig selv op imod, og kan se, at du bliver en lille smule bedre hele tiden. Det er i virkeligheden det, der er afgørende, frem for, hvor meget kan du presse dig selv på en dag. Eller kan du, hun nævner også på tidspunkt et eksempel med en iværksætter, som mener, at han har rigtig meget grit, fordi han har arbejdet ekstremt hårdt i 3-4 måneder i træk. Hvor at hun så bare siger til ham, kom tilbage til mig om 10 år. Når du har gjort det i 10 år, så vil du komme tilbage og sige, at du har grit. Fordi det er, hvor lang tid kan du blive ved med at komme tilbage for at forbedre dig. Hvor udholdende er du? Og det kræver de der to ting. Det kræver udholdenhed, og det kræver passion. Jeg har nogle sidste citater, jeg gerne lige vil have læst op her. Det sidste, hun siger, det er, to be gritty is to keep putting one foot in front of the other. To be gritty is to hold fast to an interesting and purposeful goal. To be gritty is to invest day after week after year in challenging practice. To be gritty is to fall down 7 times and rise 8. Det er i virkeligheden, det understreger meget godt alt det, jeg lige har fortalt her. Så det er i virkeligheden i sin enkelhed det, som grit er. Det er det her med at holde ud. Og så forklarer hun jo så en masse om, hvordan holder folk ud. Også de her, alle de her, hun interviewer en hel masse mennesker, som har klaret sig vanvittigt i deres karriere. Og spørger dem ind til forskellige ting, hvordan de håndterer tingene. Og så siger hun, der er rigtig mange ting, der går igen ved de folk, som klarer sig allerbedst i hele verden. Der er det rigtig meget de samme ting, de nævner. Og det er sådan noget som, at de føler, at tingene har en mening. For dem for det første, hvilket jo går lidt tilbage til min anden boganmeldelse af Man's Search for Meaning. Hvis du ikke har set den, så kan du se den. De føler, at tingene giver mening. De føler, at det, de gør til hverdag, om så det er svømning, eller at være forfatter, eller forsker, eller iværksætter, så føler de, at det har et højere formål end for deres egen skyld. De føler faktisk, at de hjælper andre mennesker med det. De føler, at det giver deres liv en eller anden form for højere mening. Det er en ting. En anden ting er det her med, at de har en interesse i tingene, som de har arbejdet med, som de er gået dybere og dybere ind i ved hele tiden at søge ny viden. Det vil sige, at de er eksperter inden for deres område. De ved stort set alt, hvad der er at vide, og de er sandsynligvis også dem, der sådan er på forkant med at finde ny viden inden for deres respektive områder. Fordi de bare er så nysgerrige, og de har gjort det til en passion på den her måde, som hun beskriver i bogen. Og det er i virkeligheden det. Det er en sindssygt inspirerende bog, sprængfyldt med super motiverende personer, som hun interviewer, propfyldt med forskning og resultaterne af den her forskning. Hvis du er sådan en type, der godt kan lide at hænge ting op på noget videnskab, det kan jeg godt, så den her bog lige noget for dig. Der er intet hokus pokus i det her. Det hele er underbygget af forskning, og du får alle resultaterne, og du får tal og grafer og alt muligt for at vide, hvordan hun har udført de her eksperimenter, og hvad hun har fundet ud af. Sindssygt spændende. Og i øvrigt, tillykke til Camilla, som har vundet min bogkonkurrence her. Den her bog og de 4 andre bøger, jeg har anmeldt før den,
de er snart på vej til dig. Så tusind tak for, at du deltog, og alle de andre deltog. Det gav i alt 31 nye abonnenter, så det er jeg vanvittigt taknemmelig for. Det er fuldstændig vildt, synes jeg, at jeg kunne få så mange nye. Det er jo nærmest en stigning på hvad, 30% eller sådan et eller andet, 15%. Og det synes jeg er sindssygt flot. Så tusind tak til alle jer, der har abonneret, alle jer, der har henvist folk, som har abonneret på kanalen. Det betyder vanvittigt meget for mig. Og jeg håber, at den her anmeldelse var brugbar, og at du kan tage noget med herfra allerede. Og så kan jeg helt klart anbefale at læse bogen. Jeg lægger et link ovenover eller ned under videoen, som altid. Og jeg lægger også et link til en TED-talk med hende her, Angela Duckworth, som har skrevet bogen. Og næste boganmeldelse, jeg kommer til at lave, det bliver af Ray Dalios bog Principles. Så hvis du ikke ved, hvem Ray Dalio er, så er det en af verdens mest succesfulde investorer, som simpelthen har efter hele sit forretningsliv valgt at skrive de principper ned, som han har levet og drevet forretning ud fra de sidste mange år. Og den er jeg gået i gang med, og den virker til at være åndssvagt spændende. Jeg har hørt så meget godt om den her bog. Det skulle være en af de vigtigste forretningsbøger, der er skrevet i de sidste mange, mange år. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme længere ind i den. Og I kan glæde jer til at høre anmeldelsen af den. Husk at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Husk at smide et like, så budskabet her kan komme ud til endnu flere mennesker. Det er det eneste, der er vigtigt for mig her. Så endnu en gang tusind tak for at følge med, og fortsat god påske!